Hej så folkens, og velkommen til den her video. jeg er stadig lidt syg, og jeg vil så spille noget CubeCraft med mit fine vandpartikler over mig. Og det er stadigvæk ikke gammel lyd, og jeg holder bare til, vi er i banen, så bare hej. Og så er vi i gang, hvor der er nogle kids, men de koster nogle penge inde på det her, eller sådan det er lavet. Ikke real life penge, men altså penge, sådan nogle, altså hvad kan man sige, det er coins på game, du kan tjene ved at spille og vinde, som vi regner med at gøre games, for eksempel et Hunger Game. Der kan du tjene nogle forskellige points, som det faktisk rigtig udtales. Ja, jeg er lidt ordspasser i dag, åbenbart. Jeg må undskylde, hvis jeg snotter en del, men jeg er ret syg og har det helvedes til. Jeg tror, jeg vil lidt. Okay, det er det samme. Jeg tror, jeg foretrækker en økse. Og ja, i dag spiller vi selvfølgelig bare noget Hunger Games på CubeCraft, og der vil være IP. Han er good guy, og der vil være IP i beskrivelsen. For Kevin, kan vi? Kom nu, han skal dø, ham her. Nå, wow. Fail, jeg kommer til, at vi er inde i et nyt game. Og så er vi i gang med et nyt map. Jeg kan se, det er noget svampe map, jeg har prøvet det før, det er faktisk okay sjovt. Men jeg døde ret hurtigt, det var lidt fail, men ja, jeg vil lige sige på forhånd, jeg er ikke så god til PvP. Vi er i gang. En pil. Pants. Nå, jeg fik et par pants. Det var sådan en god start. Thumbs up for det. Ja. Helt. Jeg regnede. Nå, jeg fik en pil. Ja, det er sjovt. Det kan godt være lidt stille måske, men det er nok fordi jeg koncentrerer mig, så ja, men jeg skal nok prøve at underholde jer så meget som muligt, selvfølgelig. Og jeg håber på, at jeg overlever, som jeg ikke gjorde sidst. Nej, jeg tør ikke hoppe op i ilden, det tror jeg er dumt. Der. Og et waypoint, eller et våben, som man også siger på godt gamle spansk eller dansk. Jeg håber på, det går bedre end det ender med, fordi der er okay hurtigt. Jeg synes allerede, jeg har fået en god start. Altså, jeg har et stone sword og sådan. Ja. Yeah. Vent lidt, der er en chest herovre. Kan godt være en lille. Det er ikke. Må altså være en eller anden chest herovre. Jeg regner med, at der er en chest herinde. Wow. Lokum. Her er der en chest. En good chest. Skal lige tage den her med. Ja, jeg synes, jeg har fået en god start. Altså snart så har jeg så meget gear, så det nærmest tæller som et fuld egen gear, altså. Og jeg tror, jeg giver mig de her enderpearls til deathmatch, så vil jeg se, om jeg kan teleporte mig ud. Det vil være så gik i. Så jeg klikker name check. Nej, men så en chest. Jeg tror bare, der er støvler. Nu har jeg faktisk det, der svarer til et fuld egen gear. Det er meget lækkert. Så er jeg med som lidt. Jeg siger ikke lige så good to go som ham. Jeg ved ikke om I så ham, men altså, jeg så ham. Det er en fuld egen guy. Hvor er han? Ja, fuck. Der. Han har bare et iron sword. Eller et wooden sword. Wow.
Fix hack. GG. Fucking have G, eller ikke G, jeg blev med de golden apple. Fuck, hvor lækkert. Ja, okay, good to go. Jeg tror lige, jeg æder det her golden apple. Lige for at få lidt heal. Og han havde også en enderpearl. Nu skal jeg lige rydde op i min chest. Altså, den her carrot, den er firespik. Den kan jeg godt bruge. Her er buen, den kan jeg også godt bruge. Mad, det vil jeg helst ikke smide væk. Så er der et name tag. Nej. Jeg tror, jeg går... en chest. XP balls, det kan jeg lige så godt tage med. Jeg tror lige, at jeg gemmer mig her. Og håber på, at jeg okay, jeg har ikke brug for det meste af det her. Jeg smider det væk. Jeg tror... der var mad lige meget. Det var min pil, den bliver nødt til at have. Der. Ja. Det var ret GG, at jeg fik ham. Det var noget, jeg godt kunne bruge i hvert fald. Jeg tror ikke, det der, den der har jeg ikke brug for. Enderpearls, den vil jeg rigtig gerne have. Jeg tror lige hurtigt, jeg gør sådan her. Ej, jeg skal ikke spise den her carrot, den vil helst gemme. Den der har jeg brug for. Så jeg tror, jeg gemmer nogle af de her ting. Hvis nu for eksempel min egen chestplate, eller ikke min egen, men en diamond chestplate gik i stykker, så har jeg en egen chestplate på mig. Det vil være godt. Og så tror jeg også, jeg skal gemme noget chicken og lidt raw fish. Jeg får mange ikke enderpearls, men XP bottles, dem kan jeg lige bruge. Så kan jeg enchante, hvis jeg finder en enchanting table. Det er altid lækker nok. Nu kunne jeg godt bruge det. Fix hack. Det er der. Wow, fix hack. Jeg tror det var alt for i dag, så jeg vil bare sige bye bye.